Jeg skal fortælle om Bohr atommodel. Niels Bohr siger, at atomet har en kerne med positiv ladning, der omkredses af elektronerne. Og her i den her model, der er kun en elektron, og der er 4 baner for elektroner omkring kernen. Han siger også, at energien er kvantiseret i atomet. Det vil sige, at atomet har bestemte energier. Til hver energi svarer en bestemt bane for elektronen. Den her tilstand kalder han for stationær tilstand. Og han siger også, at den bane med laveste energi hedder grundtilstand. Som her vi kan sige grundtilstanden, elektronen drejer rundt. Og de andre baner, han nummerer dem med 1, 2, 3 og 4 og så videre. Han siger også, at hvis elektronen springer i højre baner, som man kalder at atomet exciteret. En elektron har brug for energi i form af foton, at kommer i de højere baner. Og man kalder den absorption af foton. Og jeg vil gerne prøve at vise her, at hvis elektronen for eksempel jumper til nummer 3, vi så, at den fik en foton, og den vises også her i absorption af spektrum. En linje, altså en sort linje med en bølgelængde 106 nanometer. Det er den energi, som elektronen fik. Og så i den her, i sådan tilstand, vil atomet altid, elektronen vil altid af med sin energioverskud, og den afgiver i form af lys for eksempel. Og den springer tilbage til den første, altså den der grundtilstand. Den afgiver lys, og man kalder den for emission af foton. Men det er det samme foton, eller det samme energien, som den fik før. Vi kan også se i den her emission af spektrum, at den har det samme linje i samme sted, og det samme bølgelængde, 106 nanometer. Og den her linje, den viser, at en bølgelængde, der svarer overgangen fra et højere niveau til lavere niveau energi. Ja, det var det.